Køre. Kør. Værsgo. Kan du ikke lukke munden, når du spiser? Hvorfor kom du ikke til min fødselsdag? Jeg kunne ikke. Jeg kunne ikke alligevel komme. Det beklager jeg meget. Kunne du ikke lige have skrevet det så? Eller hvad? Jo. Jo, selvfølgelig. Jeg glemte det. Du glemte det. Jeg glemte det. At jeg havde fødselsdag, eller... Jeg glemte at skrive. Jeg havde tænkt, at jeg ville skrive, men så... Jeg tror faktisk også, at jeg skrev beskeden, men jeg fik bare ikke sendt den. Altså, jeg kender ikke det der med. Jo, men jeg har planlagt den her fødselsdag i et halvt år. Hvordan kan du glemme at skrive, at du ikke kommer alligevel? Et halvt år. Du har da ikke inviteret mig for et halvt år siden, eller? Nej, men du ved, hvor meget tid jeg har brugt på at planlægge den, fordi jeg kan holde fødselsdag i 1000 år, og nu havde jeg fyldt jer rundt. Ja, og jeg så har jeg sagt, at jeg beklager meget. Jeg kunne bare ikke komme. Du har ikke sagt, du beklager meget. Det har jeg lige sagt. Okay, men du har ikke sagt undskyld, eller... Jeg beklager. Altså... Nej, men hvorfor skulle jeg... Altså, hvorfor er der... Nej, men altså, det betyder vel det samme. Det ved jeg ikke. Gør det det? Ja, i min ordbog gør det der. Jeg beklager betyder... Sorry. Undskyld betyder... Det gør jeg ikke igen. Undskyld, jeg troede ikke, at du forstod det altså, på en anden måde, end jeg forstår det. Jeg forstår det sådan. Okay, men okay. Så det sker ikke igen. Hvad sker ikke igen? At du ikke kommer, når du siger, du kommer. Og du lader mig hænge. Nej, selvfølgelig gør jeg ikke det. Okay. Var det en god fest? Ja, den var god. Det er også bare... Jeg kunne ikke lige overskue det, okay? Ja. Er det fordi, du ikke kan lide mig mere? Nej. Men Jeg kan ikke overskue den måde, du altid fucking dømmer mig på. Jeg vidste bare, at hvis jeg kom til din, og jo, jeg skulle ikke andet.
Jeg vidste bare, hvis jeg kom til din fødselsdag, så ville du dømme mig for et eller andet. Så vil du få mig til at føle mig som en eller anden, der tykker forkert, eller havde taget det forkerte tøj på, eller altså jeg føler bare nogle gange, at du altid, når vi er sammen, så prøver du på at opdrage på mig. Okay? Som om jeg er forkert. Jeg synes, det er jo ikke fordi, du er forkert. Jeg synes bare, du godt kan gøre dig lidt mere umage, når det er, vi ses. Umage? Med at være der, med at tage pænt tøj på, når vi skal ud og spise, med at tage initiativ, med at men er det ikke lade være med at fylde det hele med din smasken og din snorken. Måske du fylder det hele. Måske det er virkelig dig, der ikke kan lide mig. Det kan jeg lyst. Det er jo det, der er galt. Du prøver på at skubbe mig ud, og ved du hvad? Det virker. Det virker. Du er for meget en rus til at sige, Katja, jeg kan ikke lide dig mere. Du kan... Du er simpelthen... Sådan har du også altid gjort med dine kærester, ikke? Så du har altid manipuleret dem til sidst at slå op med dig, fordi du fucking ikke selv gider. Nu gør du det samme med mig. Hvor er du provokerende. Fint, jeg kan ikke lide dig. Seriøst. Er du helt væk? Ved du, hvordan det føles? Det er derfor. Det er sådan her, du er jo. Hvorfor tror du, jeg ikke kan lide dig? Sgu da ikke sådan der, jeg er hver gang. Og hvem fanden vælger sine veninder for at lave om på dem? Du er så langt, du er. Du er langt ude. Du vælger at være langt ude. Stop! Ved du hvad? Du er så fucking sindssyg. Det er du. Men? Du er også flot. Mm. Og charmerende. Og du er så skide elegant. Alle elsker dig. Jeg ønsker, jeg kunne sige det samme til dig. Ja, men det kan du ikke. Nej. Og det er okay. For det er jeg ikke. Men jeg forstår bare ikke, hvorfor du insisterer på at blive ved med at se mig, når du ikke kan lide mig. Jeg forstår overhovedet ikke, hvorfor du overhovedet inviterede mig til din fødselsdag. Jeg forstår ikke, hvorfor at du har insisteret på, at jeg skulle være der til alle dine soveperioder, eller jeg skulle ligge og holde om dig om natten, og du ikke kunne sove uden, at jeg var der. Hvorfor jeg skulle være der hver eneste gang, når du ikke engang kan spørge ind til, hvordan jeg faktisk går og har det. Det kan du ikke. Fordi i virkeligheden så er du fuldstændig fucking ligeglad med mig. Jeg er her kun for dig. Sådan er det med alle dine veninder. De har bare ikke fattet det endnu. Fint, så jeg har heller ikke brug for det. Tydeligvis. Du har ikke brug for mig. Du
har i hvert fald ikke brug for en til at træde på mere. Så jeg kan få dig til at få det bedre med dig selv. Nej, jeg har ikke... Nej. Det var det. Mm-mm. Nej. Hvem skal være din næste offer? Hold dog kæft. Hold selv kæft. Ja, tak. Get a room.